Røde Faner, Postorkestret og Pigegarden, der følger lokale socialdemokrater, socialister og fagforeningsaktivister gennem gaderne til den årlige fejring af Arbejdernes Internationale Kampdag i en af byens parker. Det er sådan, vi har kendt den 1. maj i Odense, Danmark, så længe de fleste kan huske. Men da coronaens smittefare stadig vender verden på hovedet på flere måder, så var fejringen af den 1. maj 2021 selvfølgelig også anderledes, end den plejer at være. Danmark har nu haft et nyt politisk flertal i snart 2 år. Sociale, vigtige sociale fremskridt er opnået. Her er vi med foran en af de mange skærme, der lørdag formiddag viste Fagbevægelsens hovedorganisations 1. maj Facebook livestreaming, hvor man blandt andet kunne møde de politiske ledere fra de partier, der traditionelt har haft tætte bånd med fagbevægelsen. Stadig flere danskere oplever heldigvis også den første vaccine. Følelsen af frihed. Den socialdemokratiske Mette Frederiksen havde skiftet den røde fane ud med Dannebrog for at fremstå som en almoderlig statsminister, der kan samle nationen. Kære alle sammen, har vi stadig behov for 1. maj-markeringer og arbejderkamp her i 2021? Monik, bare spørg lærermedarbejderne ude på nemlig.com i Brøndby. Enhedslistens nye politiske ordfører, Maja Villadsen, husker på de nye grådige arbejdsgivere, der prøver at sætte nye standarder på et ellers relativt velorganiseret dansk arbejdsmarked. Danmark er for lille et land til store forskelle. Det sagde Socialdemokratiet under valgkampen for 2 år siden. Det er jeg enig i. Og venner, det forpligter. Og så talte SF's formand Pia Olsen Dyhr om de mange offentligt ansatte velfærdsarbejdere, der for mange vedkommende har ydet en ekstra indsats under coronaens smittefare. Vi snakker om samfundssind. Vi snakker om, at vi skal tage os af de svageste, og at vi skal udvise samfundssind som pædagoger for eksempel og andre velfærdsmedarbejdere. Og det har man gjort rigtig, rigtig længe, og vi kan se, at de bliver slidt. Mange er slidt helt ned, og manglen på trivsel både hos medarbejdere og børn og unge, skoleelever, gymnasieelever, alle i uddannelsessystemet, de lider. Og der er et kæmpe stort samlet stykke arbejde, vi alle sammen må bakke op om, kommer tilbage på sporet, og vi får sat de rigtige indsatser sammen. Så det sammenhold om at få folk i trivsel igen, når vi kommer om på den anden side af det her, det skulle jeg klart sige noget om. Sagde de fynske pædagogers formand Rikke Hundsdal, da vi spurgte, hvad hun ville have lagt vægt på, hvis hun skulle have holdt en tale den 1. maj. Rigtig mange af vores medlemmer, BUPL's medlemmer, har jo også oplevet at blive smittet. De har meldt det som en arbejdsskade, fordi de har jo stået i front med den risiko og den usikkerhed, der er fulgt med. Så rigtig mange af dem har jo gået på arbejde og været usikre, og det er der heller ikke altid taget alt for godt vare på. Det sidste, der kommer i den her henseende, det er, hvordan man tager vare på dem, som man stolt har kaldt velfærdsmedarbejdere i front, og vi går forrest, og vi viser samfundssind. De bliver smittet, og vi ser faktisk nu senfølger, som kommunerne måske ikke er helt så kvikke til at følge op på. Og sige, det er jo på grund af samfundssind, og du var i front. Nu må vi betale tilbage med nogle ordentlige vilkår for at komme tilbage. Vi ser faktisk de første sager nu, hvor folk kan blive fyret fra fravær, fordi de ikke kan komme tilbage på grund af en arbejdsskade, de har fået, fordi de stod i front. Det er en stor problematik, og jeg synes, man bør kigge politisk på den del også, fordi vi har haft så stor fokus på sikkerhed og mangel på værnemidler og ting og sager. Det går begge veje. Vi har gjort alt, hvad vi kunne. Vi har pædagogerne og lærerne og sygeplejerskerne og alle andre har gjort alt, hvad de kunne og skulle i den her situation. Og nu skal der betales tilbage, og det synes jeg, man skal være meget opmærksom på. Jeg synes, det har været rigtig vigtigt og er vigtigt her i den her tid, vi lever i øjeblikket med corona, at det er rigtig vigtigt med samfundssind. Og jeg synes, i forhold til fagbevægelse, er det rigtig vigtigt med fællesskab. Hos den lokale afdeling af Fagbevægelsens hovedorganisation ville formand Helle Nielsen også gerne rose de lønmodtagere, der har passet deres arbejde
igennem coronaens smittefare, imens hun mindede om det velfærdspolitiske efterslæb, der er i vores dagpengesystem, hvor den månedlige sats til de ledige i dag er nede på kun cirka halvdelen af almindelige lønmodtageres gennemsnitsindkomst. Og der synes jeg, at arbejdsgiverne de svigter i forhold til trepartsforhandlingerne. De står og råber og skriger på, at de selvstændige ikke kan leve for de kroner og øre, der er de her 23.000 i forhold til lønkompensation. Men hvad med de ledige? Jeg ved godt, der er nogle forlængelser i forhold til lige her i forhold til coronaen, men selve beløbsstørrelsen synes jeg virkelig, der skal kigges på. Og derfor har FH jo også sendt en dagpengeudspil i forhold til, at vi skal kigge på satsen for at være ledig. Og så er det jo igen, der er nogle politikere, der råber i kor, nå, skal den så forhøjes, så gider folk jo ikke arbejde. Altså det er jo, der skulle de skamme sig. Altså lønmodtagerne står altså for skud endnu en gang. Hver gang vi udhuler vores sikkerhedsnet, så fjerner vi en lille smule tryghed. For alt det, vi har opnået i fællesskab, det må vi ikke give slip på. De udhulede dagpengesatser blev også nævnt af både SF og Enhedslisten i den virtuelle 1. maj fejring. Og der er ingen tvivl om, at det også ville have fyldt en hel del på de traditionelle talerstole, hvor den 1. maj bliver brugt til at fremhæve de politiske temaer, der aktuelt fylder hos arbejderbevægelsen. Jeg tror på, jeg ved, at Danmark kan blive en endnu bedre version end den, vi ser i dag. Og da der i foråret parallelt med fornyelsen af overenskomsterne på det offentlige arbejdsmarked, og været sat fokus på, hvordan en gammel tjenestemandslov fra 1969 er med til at fastholde en lav uligeløn for de, der er ansat i traditionelle kvindefag, så ville der med stor garanti også have været brugt meget taletid på den strejke, der lige om lidt kan ramme nogle af landets sygehuse. Og så har vi jo haft overenskomster. Det skal jo heller ikke pakkes ned i den her forbindelse. Der har jo været nogle hårde forhandlinger, rigtig svære forhandlinger, fordi at man i lyset af corona nok havde forventet en ordentlig klap på skulderen, også i lønsagen. Og det kom ikke. Altså vores medlemmer har klart sagt ja, men andre har jo sagt nej. Altså radiografer og sygeplejersker tager jo kampen nu på vores allesammens vegne, fordi de siger, nok er nok, og det er ikke godt nok, det der er tilbudt. Det vi har forsøgt at gøre, og det der løber sideløbende med, det er jo tjenestemandsreformen, som vi vil have kigget på. Og der er noget, der tyder på, at politikerne godt kan se, at velfærdsmedarbejdere er meget mere værd, end det de får penge for i dag. Så jeg håber, at mange, mange års pres, som hvor både pædagoger og andre faglige organisationer har presset på for at få det her gjort op med, at velfærdsmedarbejdere, de er der, de er på 24-7, bliver ikke anerkendt ordentligt, og i hvert fald ikke på det, de kan betale med hen ved bageren, altså løn. Det skal vi have fikset, og det bliver ikke fikset på et halvt år, så det kan godt være, at jeg skal tale om det de næste 5 års ved 1. maj, og det vil jeg gøre. Den 1. maj står mange mennesker skulder ved skulder. Vi lytter til ord om frihed og lighed og broderskab. Den 1. maj. Den 1. maj.